Vi kommer simpelthen til at blive udryddet fra jordens overflade, hvis ikke vi får bugt med epidemierne. Og der er mange epidemier i øjeblikket. MRSA, resistens hos mikroorganismer og nye typer af influenza. Den eneste måde, vi kan få gjort noget ved det her, det er mere forskning. Så vi må prioritere området og skaffe flere ressourcer. Ellers så er det ikke os, der kommer til at få det sidste ord og skulle have sagt på jordens overflade.